Julen, som mange af jer fejrer, blev skabt af kirken og nærmere bestemt pave Julius den 1. i 4. århundrede. En erstatning for gamle hedenske ritualer. Bibelen nævner ikke Jesu fødselsdato. Der er ingen dato i de hellige skrifter, fordi datoen var irrelevant for de tidlige kristne. Jesus blev sandsynligvis født i foråret eller efteråret, for eksempel ved hyrderne i marken, som ses i Lukas evangeliet 2:8. Så hvorfor valgte kirken den 25. december? Simpelt for at overskygge hedenske fester som Saturnalia og Sol Invictus. Disse var enorme fejringer i det romerske rige, fyldt med fest, gaver og ceremonier. Ved at fastsætte Jesu fødsel på samme dag, forsøgte kirken at stjæle rampelyset og trække hedninger ind i kristendommen. Det var politisk en kalkuleret handling. Pave Julius den 1. vidste, at han ikke kunne bekæmpe hedenske traditioner direkte. Han forklædte kristendommen som noget bekendt. Han sagde i bund og grund: I kan beholde jeres fester. Vi kalder det bare noget andet. Saturnalia blev til jul. Sol Invictus blev pakket ind som Jesu fødselsdag. Den oprindelige betydning af disse fester blev smidt væk, men ritualerne levede videre under et nyt navn.